Indtil derovre. Hold da, man skal have et eller andet. Nu forsvandt den, når du er bag huset. Der er en lige der. Okay, perfekt. Den tager jeg. Man skal have et eller andet, så man kan have den i kontrast til et eller andet. Det der er et hus. Der var den, okay. Sådan.